Velkommen til Film, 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 programmet, der går bag om premiereaktuelle film. Mit navn er Mikkel Munch Fals, og med mig i studiet har jeg Mik Øgendahl og instruktør Rasmus Heide. Velkommen til jer. Tak. Sidste gang, der blev lidt uvenner over et spørgsmål, jeg havde omkring markedsføringen af jeres nye film, Alle for To, men jeg regner med, at vi kan fortsætte det her i nogenlunde god ro orden. Ja, det var min fejl. Jeg undskylder for min opførsel. Det var dybt uprofessionelt. Ja, det er jeg glad for, at du kan se. Jeg er glad for, at du kan se. Og skal vi så ikke lige se på jeres nyeste trailer? Ja, det var den nyeste trailer. Ja. Jeg har set filmen, og jeg mindes ikke, at der er nogen, der dør i den. Det er faktisk et rigtig interessant spørgsmål, Mikkel. Det er ikke et spørgsmål, det er en konstatering. Der er ikke nogen, der dør i den. Nej, men det er interessant at belyse det på den måde, synes jeg. Hvor, at en trailer ikke nødvendigvis giver det fulde billede af en films handling. Man kan sige, at vi har taget den kunstneriske frihed og finde følelser i vores film, og så forstærke dem i den her trailer. It's art. Nej, det er falsk reklame. Der er ikke nogen, der bliver skudt i Alle for To. Der har lige været en sag i USA, hvor en kvinde lagde sag an mod selskabet bag Winding Refns film Drive. Hun synes, den blev markedsført som en actionfilm, og der mente hun afgjort ikke, den var. Og jeg mener så afgjort, du er nar. Altså, den trailer, den er præcis, som den skal være. Pumper filmen op som en anden Dirty Harry eller en mand ser rødt. Men der er hverken et selvtægtstema i Alle for To, og der er ikke nogen relevant kritik af retssystemet. Nej, men der er eddermame et relevant spørgsmål i at spørge dig, om du synes, du er grim, for det er du kraftedeme, mand. Ved du hvad? Du kan få den der... Så må der lige en genudsendelse, hva'? Det er en vanskelig opgave, synes jeg. Gør han tit det der? Han gør det kun til folk, han kan lide. Ja. Tak for det. We'll be right back.